ja, jeg skal se, om jeg kan forklare jer lidt om, hvad der sker i den her video. Det er som sagt Luca, jeg arbejder med her. En forholdsvis ung hest. Luca er 7 år gammel. Luca er noget signalforvirret dog. Luca har prøvet nogle forskellige ting, og det har ikke rigtig panet ud til Lucas fordel. Så nu prøver vi horsemanship. Og det er Buck Brenneman / Jerry Cox style. Så er vi så langt, så godt. Det jeg gør her, det er, at jeg vil have Luca til at hook on. Det vil sige, at jeg vil have Lucas snude til at følge mig, uanset hvor jeg går hen. Det må jeg undskylde, der var lige en sms. Det jeg vil have Luca til, det er, at lige så snart, at jeg går, så skal den der snude, den skal følge med mig i min retning. Så er jeg sådan set ligeglad med, hvor Luca hun står hen. Om hun står i den ene side af pigadeoen, og så bare snuden følger mig rundt lidt, som hun gør her. Eller om hun kommer helt op bag ved mig, som bliver Lucas foretrukne metode senere hen. Og går direkte bag ved mig, sådan set. Det er sådan set ligeglad med, hvilken en af de to hun vælger. Bare hun vælger at følge den snude mig rundt. Og det er så det, vi er i gang med her. Hver gang, at Luca hun ignorerer mig, så sætter jeg hende til at arbejde. Jeg kunne aldrig finde på at slå Luca. Er Luca aggressiv mod mig, kunne jeg godt finde på at vaffe en med rebet. Men ellers så vil jeg for så vidt muligt aldrig nogensinde lægge unødvendige hånd eller reb på Luca. Fordi det nytter ikke noget. Der er ikke nogen, der hjælper hinanden på den måde. Og den bedste måde, jeg kan få Luca til at forstå, hvad jeg gerne vil have hende til, det er at bruge Lucas eget sprog. Og heste går altså heller ikke at slå på hinanden willy-nilly. De bruger deres kropssprog, deres tilstedeværelse, til at presse videre i flokken, hvis de skal overtage en førerplads. Her giver jeg Luca ro. Luca fulgte mig rigtig pænt rundt, hvis I lå mærke til det. Og det er jo egentlig det, jeg gerne vil have. Og så det er egentlig lykkedes på den ene volte nu. Nu giver jeg Luca lidt ro, og jeg kigger væk. Det nytter ikke noget, hvis jeg står og nedstiger Luca. Så står hun og venter på en kommando. Og det skal hun ikke. Lige nu skal hun bare slappe af og vide, at det hun gjorde, det var rigtig, rigtig godt. Og jeg er rigtig godt tilfreds med hende. Så vi fortsætter. Jeg tester hende lige lidt her for at se, om hun nu følger pænt med hele vejen rundt, eller om der er på noget tidspunkt, hvor hun synes, hun vil vende måsen til. Som I kan se, så sænker Luca hovedet. Hun gumler lidt, og hun ser godt tilpas ud med situationen. Og det jeg egentlig har fortalt hende, det er, at det er mig, der bestemmer. Og jeg skal nok passe på dig. Jeg skal nok sørge for, at der ikke sker der noget, Luca. Men du er nødt til at følge efter mig, fordi jeg er nødt til at være din leder. Du skal ikke være min leder. Og det gør Luca rigtig, rigtig pænt nu her. Det tog hende ikke mange minutter at forstå, hvad jeg gerne vil have hende til her på den venstre volte. Det bliver dog noget mere presset på den højre volte. Jeg har killinger i baggrunden. De leger med lidt bolde. Det må I lige overleve med. Dem kan jeg desværre ikke slukke for. Han giver lige Luca lidt ros og lidt ro. Og siger, at det var rigtig godt at arbejde. Og det skal vi altid huske. Hvordan man roser sin hest, det er helt op til en selv. Men Luca er vant til at få paddings og få klap, når hun gør noget rigtigt. Og derfor er det den metode, jeg bruger nu her med Luca også. Luca følger stadigvæk rigtig pænt med. Og så kommer der lige lidt høns. Som I lige kunne se her i det lille hurtige hønseklip, så følger Luca rigtig pænt med, og Luca holder øje med mig, selvom jeg render over med nogle høns, og egentlig ikke har fokus på hende. Her prøver jeg på at trække hende med rundt på den anden volte. Det lykkes ikke, og Luca ignorerer mig, og derfor jager jeg hende nu ud på den anden volte. Nu skal vi til i gang med hendes højre side. Og det kan godt være svært for Luca nu, fordi nu har Luca forstået, at hvis hun giver sig på sin venstre side, så får hun ro. Og det er egentlig det, I vil se nu. Luca vil rigtig mange gange prøve at vende sig om med at give mig den venstre side. Men det er jeg egentlig ikke interesseret i. Og det ved hun et eller andet sted også godt. Men hun har mærket releasen, og derfor kommer releasen igen. Eller tror hun, releasen kommer igen, hvis hun giver mig hendes venstre side. Lige nu er jeg interesseret i den højre side, og det er derfor, det er den, vi arbejder på.
Og Luca ved godt, at når hun render rundt på højre volde, så skal hun ikke bare lige pludselig vende midt i det hele. Ja, hun er egentlig ganske udmærket klar over. Men hun vil alligevel prøve. Der er noget inde i hende, der vil sige til hende, jamen, jeg ved jo, at jeg får release, hvis jeg giver hende min venstre side. Så skal vi ikke bare lige prøve det og se, om det så også giver pot den her gang. Jeg prøver for så vidt muligt at jage så lidt med Luca som overhovedet muligt. Fordi det gavner ikke nogen, her får hun presset sig igennem. Det gavner ikke nogen, hvis jeg jager unødvendigt mig med Luca. Jeg skal lige have hende vendt her igen. Sådan der. Så kan vi komme videre. Det gavner ikke nogen at bare jage uden at få et resultat ud af det. Jeg jager, hvis Luca ignorerer mig, eller ikke prøver på at forstå, hvad det er, jeg vil have hende til. Og ellers så får hun egentlig lov til at være i fred. Der var en lille distraktion i form af knejten, der kommer gående ud her mellem træerne. Det troede Luca lige, jamen så kunne hun da lige kaste sit fokus hen på det, og så kunne vi jo så lige, nej det kan vi ikke Luca, nu er vi her, og vi arbejder. Og det kan godt være, at der er høns, og der er geder, og der er alle mulige mærkelige sjove dyr, og der er mennesker over det hele, og der er et følge, der står uden for folden. Og det er alt sammen meget godt. Det er distraktioner, det hele. Og det har jeg det egentlig fint med, fordi så er jeg sikker på, at jeg får hugget Luca på, uden at der er så meget digidar, og vi kan gøre det her i hvilken som helst situation, og hun vil forstå, hvad jeg mener. Her får Luca lov til at stå stille i et stykke tid, og det er egentlig ikke fordi, at hun skal have lov til at stå stille, men jeg kan se på Luca, at hun prøver, og hun prøver virkelig at forstå, hvad det er, jeg gerne vil have hende til. Hun lægger ører til mig, hun kigger på mig, og derfor jager jeg ikke med hende. Her kigger hun lidt væk, og jeg tror det er fordi hun føler presset fra mig her, og prøver så ligesom, nå, skal jeg så den anden vej? Og så presser jeg hende lidt på måsen i stedet for med den anden hånd, for ikke at få hende til at vende sig. Det vi egentlig skal forstå, det er, at vi med meget små signaler kan styre den her forholdsvis store hest. Og det er egentlig det, jeg gør her. Luca skal lære at forstå mine signaler først, og det kan godt tage noget tid. Her tog det en halv time for den her hook-on. Vi har godt lige godt 18 minutters træningsvideo. Og det er egentlig ret retvisende for, hvad vi har trænet med Luca. Vi var i gang lige 2 minutter inden videoen her, den gik i gang. Men ikke noget, som I ikke har set. Så lige godt 20 minutter har det taget mig at få Luca til at hook on på begge volder. Og det var jeg egentlig ret godt tilfreds med. Jeg havde ikke tur og håbet på så godt et resultat så hurtigt. Fordi at Luca er meget signalforvirret. Så jeg havde egentlig ikke gjort mig de store forhåbninger. Jeg havde taget det lidt på gefylen, og så måtte vi tage det herfra. Her gav Luca mig hovedet en lille smule, og det belønner jeg ved lige at gå væk. Der er meget varmt også den dag her, og derfor holder vi også lidt pauser indimellem, hvor Luca lige får lov til at bruge lidt ud, fordi det er meget varmt. Og det skal vi også huske at tage hensyn til. Det kan godt være, at hun er en hest, og hun måske kan klare varmen bedre end jeg kan, men hun arbejder også 10 gange så meget, som jeg gør i den her situation. Ikke nok med, at jeg beder hende om at løbe rundt på en volde, men så beder jeg hende faktisk også om at forstå mine signaler, og forstå dem så godt, at hun er fri for at blive jaget rundt på den her volde. Så ikke nok med, at hun bruger sin krop fysisk, men hun bruger bestemt også hendes hoved til ligesom at forstå, hvad er det her det går ud på. Her vil jeg tage mig udnyttelse af, at Luca hun stod og kiggede på mig, og i det samme øjeblik, som jeg vendte mig om og begyndte at give signaler til Luca, så kigger hun egentlig væk igen, forsøger at give mig hovedet, og det gjorde hun lige her, og det giver et release. Jeg er ude på at belønne de små ting. Og så kommer vi lige tilbage igen. Jeg er ude på at belønne de små ting, de små skridt, og så kan vi altid arbejde videre på dem. Det er et spørgsmål om at have et udgangspunkt, og fra det udgangspunkt og frem efter skal vi nok komme der frem til, vi er bare nødt til at starte et sted.
Og det er det, vi gør her ved at belønne de små ting. Og det kan godt være, at Luca, hun måske sagtens kan bevæge hovedet længere over, og jeg måske et eller andet sted sagtens kan kræve mere af Luca. Men igen skal vi tænke på, at Luca prøver virkelig at forstå, altså billederne kører rundt op i hovedet på Luca lige nu. Og hun prøver på at forstå, hvad det er, jeg gerne vil have hende til. Ja, her slår jeg lige lidt ud med hånden, bliver lidt frustreret. Og hun kigger på mig, når jeg kigger væk. Og jeg prøver på at rykke hende ind igen. Her begynder hun at gå, men hun beslutter sig for at stoppe ret hurtigt igen. Og derfor jager jeg ikke med hende, fordi hun er stadigvæk ops på mig. Hun er stadigvæk ops på det, jeg gør, og hun er stadigvæk ops på, at der skal ske et eller andet her. Men ideen er ikke helt fæset ind endnu. Her begynder hun så at ignorere mig lidt, og derfor bliver hun sat til at arbejde igen. Lige så snart Luca, hun kigger på mig igen, giver mig den mindste tanke til, at hun kunne godt tænke sig at komme ind til mig og være, så giver jeg hende et release. Her kan I se, hun gaber hovedet, og så giver jeg et release og prøver på at få hende til at forstå. Hvis du bare kigger på mig, så skal jeg nok lade være med at jage med dig. Her sænker hun hovedet, og det er egentlig rigtig fint. Det er et tegn til, at Luca, hun føler sig egentlig ikke super presset, og hun er egentlig ret rolig i situationen. Pulsen er heller ikke så høj, som den var i starten, da vi ligesom startede på den her øvelse. Og hun tager det egentlig lidt mere stille og roligt, og er lidt nede på jorden her. Her prøver jeg ligesom at få hende til at vende rundt. Det lykkedes ikke helt, og det ender ud med, at hun vælger at ignorere mig, og så kommer hun på arbejde igen. Så med dig. Jeg kunne aldrig nogensinde finde på, og her kaster hun med hovedet, det skal jeg lige skynde mig at sige, her kaster hun med hovedet, og det belønner jeg ikke, og det er fordi hun kaster med hovedet først, og det vil jeg ikke have, det er aggressivitetstegn, og det er netop det, som Luca har været vant til, at når hun har været aggressiv, så har hun været ladt alene, og derfor belønner jeg det ikke. Vi skal have det her ud af verden, og så skal vi have den anden på. I vil se herinde, så længe at Luca kigger ind på mig her og kaster med hovedet bagefter. Men hvis I lå mærke til det, så slap jeg presset i samme øjeblik, som Luca kiggede ind på mig. Så det er egentlig det, jeg belønner. Og her kan I se, at det giver lidt pote i og med, at hun ligesom forstår, at hovedet det skal følge mig. At det så ikke følger helt med, det skal nok komme. Jeg er ikke fortvivlet endnu. Det ser fint ud. Nu vælger hun at ignorere mig, og så kommer hun på arbejde igen. Så skal vi videre. Det var ved at sige før, det var, at jeg kunne aldrig nogensinde finde på at slå Luca. Jeg kunne aldrig finde på at lægge en hånd på hende. Viser hun aggressive tegn over for mig, så viser jeg mig også aggressiv over for hende. Men jeg bærer aldrig nag, og jeg slipper min vrede i det samme øjeblik, som vi ligesom har fået det ud af verden. Når hun har fået et lille klask i måsen af Torv, fordi hun lige sparkede ud efter mig, jamen, så er den ud af verden, og så er vi videre. Så skal vi ind og have en øl på den lokale bodega og sidde og snakke om, hvor dumme vi egentlig var. Og det er sådan, at vi klarer det. For det kan ikke nytte noget, det her med at bære af. Det forstår hesten ikke. Den forstår i splitsekundet, hvad det er, du snakker om. Og så er det det. Så her fortsætter vi. Jeg giver hende lige lidt ro til lige at trække vejret her og lige forstå. Her prøver jeg lige at få hende til at følge lidt med hovedet igen. Det lykkes ikke helt, som jeg gerne vil have det. Jeg har på fornemmelsen, at den der høne der, som går rundt foran hende, den irriterer hende grænseløst lige nu. Og hvis jeg ikke tager helt fejl, så vil hun lige om lidt vende sig om og jagte hønen væk herfra. Her klipper vi lige. Jeg tror, vi har lige stået og snakket lidt her, og lige givet hende lidt ro, og lige fået den der høne ud, kan jeg se. Luca begynder her at gå, uden at jeg har bedt hende om det. Og den der stilling kan jeg ikke arbejde med. Det har vi gjort lidt til at starte med, men nu er vi for langt til, at vi kan arbejde med den stilling. Så vi kommer videre, og vi arbejder lidt mere. Her kigger hun på mig og kaster med hovedet bagefter. Igen belønner jeg det samme øjeblik, hun kigger på mig, i stedet for kasten med hovedet. Så der er forskel, der er stor forskel. Kaster hun med hovedet først, så belønner du ikke. Kigger hun på dig og kaster med hovedet bagefter, så belønner du i det samme øjeblik, hun kigger på dig. Ikke et splitsekund senere, men i det samme øjeblik, hun kigger på dig. Eller han, for den sags skyld. Og så skal du nok få det ønskede resultat. Det kræver selvfølgelig noget øvelse. Men
Men jeg kan sige, at det her, det er min første meget besværlige krikke, jeg har lavet den her øvelse med. Jeg har lavet den med et par andre også, hvor det er gået noget nemmere. Men de har også været inde over horsemanship før, så de forstod hurtigere meddelelsen. Men her skal vi have en hest, som har vendet sig til at være aggressiv for at blive ladt være alene. Her skal vi have hende til at forstå, at det kan ikke nytte noget at være aggressiv, og hvis hun vil være alene, så skal hun være god, og hun skal være sammen med mig. Så det er egentlig et større projekt, og når Luca så oveni er så signalforvirret, som hun er, så kan det godt tage et stykke tid at trænge igennem. Her går jeg ud på en større vold, der kommer lidt op, længere op foran hende, for jeg vil egentlig gerne have hende til at vende med rundt nu, og jeg giver hende lidt chancen for at have masser af plads til ligesom at følge mig med. Det vælger hun så ikke at gøre, og så vælger hun at ignorere mig i stedet for, og så kommer hun på arbejde. Men vi er egentlig ret langt allerede på nuværende tidspunkt. Inden for et par minutter vil I se, at Luca forstår meddelelsen her på hendes højre side, og vælger at give mig hovedet og følge pænt efter. Her giver hun mig igen hovedet og kaster mig hovedet bagefter, og jeg releaser i det samme øjeblik, hun kigger på mig. Og så vil jeg gerne have hende til at følge med nu. Jeg kan mærke på hende, at det er ved at være tid, at hun sagtens kan. Så jeg giver det lige et forsøg. Se om vi ikke kan få hende med rundt. Og hun kigger på mig, og hun overvejer, og hun tænker, og hvad nu, og hvad skal jeg lige? Og så er vi videre, og lige et enkelt jav, så kigger hun på mig igen, og så releaser jeg med det samme igen. Og her giver jeg hende lige en lille god pause, hun står rigtig godt og kigger på mig. I kan se, at vægten læner over mod mig af, og hun er egentlig klar til at tage runden. Så derfor prøver vi den af. Og her kan I se, hun følger pænt med rundt. Jeg giver lige Luca en god klapper på halsen og fortæller hende, det var rigtig godt, dygtigt arbejde. Flot forstået. Og så er vi egentlig fuldendt med den øvelse her. Det er egentlig det, jeg gerne vil have for Luca i den her omgang. Jeg træner en halv time med Luca ad gangen, og det gør jeg for at få hende til at forstå, eller for ikke at overarbejde hende. Havde jeg nu haft Luca i daglig hånd, jamen, så ville jeg have trænet hende dagligt, men her har jeg kun muligheden for at træne hende et par gange om ugen. Så det er det, vi gør, og så koncentrerer vi os om nogle enkelte øvelser et par gange om ugen, i stedet for at køre for mig på. Igen, Luca er signalforvirret, og derfor skal vi også passe på, at vi ikke gør hende yderligere signalforvirret. Nu skal vi have hende til at forstå de enkelte øvelser. Nu skal vi have hende til at forstå, at der sker ikke noget yderligere ud over det her. Når hun har forstået den ene øvelse, så fortsætter vi på den næste, og sådan vil jeg køre fremover. Men det var sådan set det. Jeg tester Luca lidt af her, og lige om lidt, så kommer vi lige til at stå og snakke lidt, og snakker lidt om træningssessionen, og så prøver jeg egentlig at tage Luca med en gang rundt igen, for lige at se, om det nu sidder der stadigvæk, og om hun har glemt hendes øvelse, og det har hun ikke. Hun følger sig pænt med. I skal have rigtig mange tak for, at I har kigget med. Jeg synes, det er en fornøjelse at få lov til at underholde så længe. Og har I nogle spørgsmål, så må I enten stille mig til dem i kommentarerne, eller i en privat besked. Jeg vil gøre mit absolut ypperste for at svare jer hurtigst muligt. Men ellers så som sagt, tusind tak for, at I har kigget med, og vi ses ved. Hej hej!